Ja, du skulle have 100 kroner. Okay. Prøv at blive lys. Skal vi høre ham? Lars, han skal over på den anden side af hegnet her. Michael, han er oven på hegnet. Lars, han skal over på den anden side af hegnet. Go, Lars! Så sætter skridt, vi hjælper ham over. Ja, vi er. Kom så. Nej, seriøst, det skal... Ej, Kom så, Lars. Jeg skal nok. Seriøst, det går bare galt. Okay, jeg hopper over først. Prøv at holde den her. Jeg hopper over først. Okay, det er jo. Stop, hallo, kom så herind. Jeg er pisse syg. Lars, kom så. Lars, jeg optager. Kom så, Lars. Jeg er lidt stiv. Kom nu, Lars. Kom nu, Lars. Hvad er det, Lars? Kom nu, Lars. Det spiller op. Kom nu, Lars. Kom nu, Lars. Kom nu, Lars. Kom nu, stiv, Lars. Kom nu, Lars. Kom så, Lars. Herovre. Det gør det. Kom nu, Lars. Der er højt. Det er så højt. Ej, Lars, kom nu. Det er lavt lige her, Lars. Lars, lav lige der. Kom nu, Lars. Lars, jeg hjælper dig her. Det er godt, Lars. Kom så, Lars. Kom så, Lars. Skal jeg give den her sko, hva'? Kom så. Det din fod op der. Jeg kan sagtens holde dig i. Jeg kan bare grine med os. Men ikke af. Jeg gør det. Kom nu, Lars. Op med skoen her. Lige her. Jo, kom så. Det er Lars, det der. Fucking svans, mand. Kom så. Hop du over først. Så er store stykke Michael til lille bitte Lars. Nu kommer Michael lige i hovedet på mig. Hvor er det sindssygt? Det kan jeg ikke. Kom så, Lars. Det kan du godt. Jeg gør det. Michael gør det. Op, Lars. Brug din kraft væk. Lars. Jeg vejer 101 kilo. Hvad vil du? Træne. Hvad? Træne. I vil træne. Jeg kan sgu ikke træne. Hvordan kan du det? Kom nu, Lars. Skal du bruge tid på at træne? Nej, det er nederen. Kæft, hvor du med. Ja, det er godt, Lars. Kom så, Lars. Giv mig din hånd. Nej, jeg gider ikke. Kan du ikke have kommet en højt, mand? Det skal kun 71 højt. Jeg er lige glad. Jeg skal 81 højt. Stiv!